Velkommen til Streaming Highlight 2 over på gaming-kanalen. Hvis I sidder og tænker, hvor fanden bliver alle gaming-videoerne af, så er det simpelthen fordi, jeg streamer hver anden dag over på Twitch. Det vil sige, jeg har skide fucking travlt med hele tiden at lave det. Og så er jeg også ved at lave en ny motorcykelserie, som jeg selvfølgelig vil være super glad for, hvis I vil se, når den kommer ud en gang. Men det er ikke det, vi skal snakke om nu. Vi skal lave en lille highlight-video, så sidde tilbage, tage noget popcorn, tage noget kaffe, tage noget kærlighed, føl den, mål den, mal den, og lad os hoppe ind og se noget highlights. Adieu. Der er din mor et par unger der, splat. Ud over kanten, kan I have det godt, du? Jep, du. Der er ingen grund til at sidde så dumme ud, dog. I dummer og lukke støbes. Prøv at se ham, hvor smuk han er. Er han ikke royal? Er han ikke smuk dog? Knurrer du af far? Værsgo. Synes Skex er lidt gummiben i spillet. Snak om gummiben. Prøv at se det her ligge her. Prøv at se det der. Det er ren muskler, helt lortet. Det er ren muskler. Nej, og Delin, nej. Hvor mange abonnenter er det der? Delin. Hvad laver du? Delin. Nej. Du har lige givet 50 niveauer, der mangler ud. Delin. 50 niveauer abonnementer. Er du fuldstændig sindssyg? Hvad mener du? Du har lidt patter. Du har for store patter, sgu. Jeg har fået mere plads, end jeg har tabt. Ja, det skal jeg love for. Men patterne er stadig kæmpe. Som jeg venter på. Sprog. Okay, man, det var 30 cm bred. Det kan jeg faktisk ikke. Ja, det bliver demonetized. Majas patter er 15 cm bred. Kom så. Kom nu. Nemo, kom så. Ja, det var godt. Det var godt. Så skal du sitte den anden vej. Er en god hund, Nemo? Og så skal du kigge her. Folk kan jo ikke se dig, når du sidder sådan der, skat. Hvor er det? Åh, fuck i helvede. Ja, det er godt, dog. Det er godt. Attack. Ja, det er godt. Korsfæster dørmanden på en lygtepæl med en sømpistol. Vasken tilkobler sin dukapat til anlægget. Hvad sker der nu? Åh, oh, shit! Åh, oh, fuck! Ekstra kærlighed skudt mod kæksrækning. Så skal jeg smække dig i røven. Er og der er et sten, der ligner en pæk. Det vil jeg gerne lige understrege. Det ligner noget med, at man dealer det der. Det skider jeg der på. Der kommer noget ud af toppen på den der også. Det synes jeg er næste. Så er det. Kan være, du trænger til en tactical wank? 2 sekunder. Sådan der. Done. Så er vi klar igen. Jeg får så meget pik. Jeg kan dog nok stå op på min egen ben jo. For det bliver knippet så hårdt i røven af andre. Det er jo helt vildt, mand. Jeg fatter det bare ikke. Nu hvor du er oppe og stå, så giver jeg en lille dans. Giv hen fucking dans. Altså. Så får I det også på multicam. Hallo, der. Hunkerbøf. Er du hunkerbøf? Så løb for køffert med hunkerbøf. Pøffen er pif. Her, kom op her. Yes, hello. Hello, my name is Derbos, and I love my mama and dad because Evans is not home, so I get all attentions, so it's very nice to be Derbos here. Så kom der, kom der, kom fuck. Men Niels, prøv at høre, den fryser ikke op. Det er det bare det bedste. Tak, Mikkel, for uden dig vil ikke, jeg vil lade sig gøre. Nå, så skal jeg lige skrive herovre, jo. I hope so, nej. Luk det ned! Puh, for satan! Ej, det må I kraftedeme ikke gøre, det der chat. Det må I fandme ikke gøre ved mig, mand. Det holder jeg satanem ikke til det der, mand. Nej, for fanden, mand. Ej, så er der bare Botox lige pludselig, mand. Fy for satan! Eller hvad, så bare gæst på røven. Hvis jeg nu donerer 13.000, kan vi så dele en alkoholfri øl? Det kan du eddermame tro, mand. Det er helt sikkert. Du kan få 5, altså. Nogle kære Lukas Kloster. Så er du med at blive inviteret til meetup, og det er helt sikkert. Ja!
Tusind tak skal jeg have, fordi jeg gad at kigge med. Jeg synes selv, at vi har det pisse fedt over på Twitch, og der sidder altid mange mennesker og kigger med. Så hvis I rigtig gerne vil se med, så er der link i beskrivelsen af den her video til min Twitch, hvor jeg er live hver anden dag. Og udover det, så er jeg også i gang med lige øjeblik at samle ind til en motorcykelserie. Motorcykel sæson 2, hvordan jeg bygger min egen motorcykel. Og det bliver pisse fedt. Der er allerede en motorcykel på lager. Det hele er allerede ved at være i gang. Så hvis I har lyst til at støtte det også, så er I selvfølgelig også mere end velkommen over på streamen. Kan I have en fantastisk dag. Mit navn er Gex, og vi ses i næste video. Er det også? Næste video om 10 år. Der kommer først video om 30 år igen. Det er lige mig. Kan I have det? Vi ses. Og tak fordi I gad at kigge med.